Formålet med lysprojektet har simpelthen været for at skabe det her ekstra, som gjorde, at vi fangede målgruppens opmærksomhed. Hvis vi bare kørte den traditionelle medieplan i den her periode, hvor det er så svært at trænge igennem, så tror jeg ikke, vi ville trænge igennem til målgruppen. Så vi var nødt til at have noget ekstraordinært på, som kunne være sådan en stop-up-effekt, som kunne gøre det der, folk siger, hold da op, det er noget nyt, det har vi aldrig set før, hvad er det for noget? Og så involvere sig i det. Fordelen er jo, at det er bevægende, vi kan flytte det rundt i byen, altså bare det, at billedet det skifter hele tiden, at det er dynamisk, jamen det gør jo, at det tiltrækker opmærksomhed. Og vi mener, at fordi at lysprojektet sjældent er set i Danmark, det er relativt nyt medie, jamen så er der mange, der stopper op og siger, hvad pokker var det har vi ikke set før. Og det tror jeg også, vi kan se, når vi kigger rundt på folk, der passerer her på Vesterbrogade. Der er rigtig, rigtig mange, der lige skæver op og ser, hvad sker der op på muren der.